og jeg er lærer her på Kolding Gymnasium og er med som koreograf til Dorothea-forestillingen, der hedder Magical Queen. Og I kan godt glæde jer til en magisk forestilling, hvor vi har lækre dansere, vi har dygtige sangere og skuespillere, der kommer helt ud over rampen. Et fantastisk band, som spiller op. Og efter vi har øvet intenst her den sidste uges tid, så er den ved at være i skabet. Der har været frustration undervejs i øveprocessen, men det er jo det, der altid lige giver det sidste for at få en helt perfekt forestilling. Alt det her, det kan jo kun lade sig gøre, hvis man har en masse hjælpere med sig. Og vi har haft en stab af kostymepiger, som simpelthen har udlevet deres kreative evner med kostymer og ting til håret og ting til tøjet, så det ser rigtig godt ud. Så har vi også haft nogle meget arbejdsomme lyd- og lysfolk, som har arbejdet hårdt på at få den helt rette lyd og det helt rette lys for at skabe en god stemning op på scenen. Let's rock! Vi danser det i det her års Dorothea. Og lige nu der er vi i gang med at lade op til aftenens første forestilling. Vi har slet ikke sovet hele natten simpelthen, så vi har noget sukker. Vi har trænet, selvfølgelig, så vi er max klar. En benhård øvning fra klokken 6 til klokken 2 i eftermiddag. Den er både stået på squat og lidt af det hele. Ja. Så. Vi straffer noget jern. Vi lever et rigtig sundt liv her som danser i Dorothea. Ja. Ja. Det er vigtigt for at kunne yde det bedste. Det er nogle rigtig gode sange, vi har fundet til Dorothea i år. Jeg vil sige, at der har ligget mange timers hårdt arbejde i det. Og vi har grædt, vi har svedt og vi har blødt. Af diverse steder. Nogen har faktisk brækket sig. Nogle brækker sig lige nu, mens vi taler. Ja, han er heldigvis hjemme. En af grundene til at komme er maden fra kokkekompagniet. Det bliver skidegod mad. Men det bliver uden scones. Ja. Festen ser vi også meget frem til, fordi så kan vi bare give den gas, og så er vi hvad kan man sige, færdige med at spille. Og så skal Lunderskov jo også synge. Det synes jeg også. Det er sådan noget rigtig lort. Noget at se frem til. Stop 13! Kom, eller vi smider jer i retten. Det var dårligt.